De har ikke forladt pælen siden i onsdags kl. 17. Det vil sige, at alt hvad de har foretaget sig foregår ude på de her 25x25 cm. Lige fra spise, sove osv. Stor bifald til Jakob. Hun har været med og støtte ham, og hans mor har også set på i hvert fald. Ej, du smiler. Jakob, du har til tid at give os lidt dårlige laver. Du så meget meget familien, men du har selvfølgelig også været træt, men det er ligesom om, du har lidt mere gejst over familien, og jeg kunne pludselig gå nærmest i fosterstilling ude på den pæl, der tænkte så, nu falder jeg da snart i, men stor bifald til begge to, vi har kæmpet så bravt. Og i og med, at de andre to, som startede med fire, pæl nummer 2 og pæl nummer 3, klarede jo ikke holdet på 48 timer, det vil sige, pæl 2 og pæl 3 får ikke en del pengene. Så det bliver det regnestykke, vi skal lave den her gang, at de deler lige over. Sponsorbarometeret, jeg siger lige nu.